Har du rygproblemer? Har du siddet på sådan en gammel træbænk, da du gik i folkeskolen? Hvordan har din ryg været de sidste par år? Den har jo været meget dårlig, fordi jeg har siddet netop på sådan en skolebænk her, da jeg gik i folkeskolen. Ja, det er ærgerligt. Nu kommer vores helt nye, fantastiske stol. Det er simpelthen en fitnessstol, som der sørger for, at du ikke får ondt i ryggen, da der ikke er noget ryglæn på. Hvis du havde siddet på en fitnessstol i alle dine skoleår, ville din ryg ikke have set så smadret ud og ikke gøre så ondt. Vores stol gør sådan, så din ryg bliver rettet op, fordi der ikke er noget ryglæn. Det vil sige, at du i det hele taget får en pænere holdning. Vores stol gør sådan, så din ryg bliver rettet og ikke bliver bøjet. Derfor foreslår jeg, at alle skoler i landet